Vi vil i dag tale om de psykiske forsvarsmekanismer, og det vil jeg gøre ved at indlede med nogle få linjer af Dan Turèll. Han skriver, der foregår de mærkeligste ting inde i hovedet på os alle sammen. Under hver eneste glat smilende ansigt i mængden, sker der ting, der ville få alle til at standse op og tage sig til hovedet, hvis bare vores indre følelser, tanker og besættelser var umiddelbart i øjnefaldene. Vi ved det alle sammen, og som regel vælger vi alle sammen at lade som ingenting, i selvbeskyttelse eller angst. Menneskeheden kan ikke klare en ret meget virkelighed, sagde T.S. Eliot, og jeg tror, at han har ret. Se, med disse ord får Dan Turèll meget fint indkredset noget af det centrale omkring de psykiske forsvarsmekanismer. De kan defineres på følgende måde. Forsvarsmekanismer eller copingstil er automatiske psykologiske processer, som beskytter individet mod angst og opmærksomhed for indre eller ydre farer eller stressorer, altså ting, der belaster os. Man er ofte ikke selv opmærksom på disse processer, og det er en central ting, det at man ikke er klar over, at det sker. Man kan forestille sig forsvarsmekanismerne som en slags black box, hvor der sker en transformation. Hvis vi kigger på modellen her, så vil det være sådan, at vi modtager en stimulus fra omverdenen eller fra vores indre. Hvis vi bruger forsvarsmekanismer, så sker der en eller anden transformation, som i den sidste ende resulterer i, at vi reagerer på en anderledes måde, og vi oplever ting på anderledes måde. Hvis man forestiller sig, at man ikke bruger nogen som helst forsvarsmekanismer, og tænker, hvilket ikke er helt forkert, at vi mennesker nogenlunde reagerer ens, hvis ikke vi bruger vores forsvarsmekanismer, så kan man forestille sig, at hvis vi bliver udsat for uretfærdig behandling, så vil vi reagere med vrede. Taber vi en nærstående person, reagerer vi med sorg. Er der noget, der lykkes for os, så reagerer vi med glæde osv. osv. Sådan vil vores reaktioner almindeligvis være, hvis ikke vi har forsvarsmekanismer. Så hvis man tænker sig, det er lidt måske banalt eksempel, at man går hen ad gaden, og en sparker en bag i, så vil man, hvis man ikke bruger nogle forsvarsmekanismer, vil naturligvis vende sig om og sige, hvad pokker er det for noget at holde dig lige op, eller noget af den stil. Hvis en forsvarsmekanisme er koblet ind, for eksempel den forsvarsmekanisme, der hedder reaktionsdannelse, hvor man oplever det diametralt modsatte af, hvad man er vant til, så vil man komme med en for observatøren lidt paradoksal og overraskende reaktion, når man modtager sparket bagi, men man nemlig vender sig om og sige undskyld, at jeg stod i vejen for deres fremfærd. På den måde kan vi se, at forsvarsmekanismerne resulterer i, at der kommer noget nogle gange lidt løjeligt ud af os. Forsvarsmekanismerne er sådan set gamle. Freud, som tilskrives æren for sådan at have teoretiseret over dem, han begyndte at beskrive dem fra ca. 1893 og arbejdede og raffinerede sin beskrivelse af forsvarsmekanismerne de følgende ca. 40 år. Der er mange, der regner forsvarsmekanismerne for at være en af Freuds væsentligste bidrag til psykologien. Hvis man skal se på en definition af, hvad forsvarsmekanismer er inden for en mere sådan psykoanalytisk referenceramme, så vil man sige, at forsvarsmekanismer er psykiske strukturer i jeget, der manifesterer sig som følelser, tanker eller adfærd. Altså når vi bruger forsvarsmekanismer, sker der noget med vores følelser, vores tanker eller vores adfærd, som jeg viste i modellen før med sparket bagi. Læg også mærke til ordet jeget her, som indikerer, at vi taler inden for en freudiansk terminologi, altså Freuds ego. Det vender jeg tilbage til om et øjeblik. Videre kan man sige, at forsvarsmekanismerne aktiveres ubevidst. Det er altså ikke noget, vi gør med vilje, og vi er faktisk ikke rigtig klar over, når det sker for os. Og de er til formål at afværge angst og skyldskabende impulser, det som Freud vil kalde vores driftimpulser, ønsker, følelser eller tanker. Så hvis man sådan skal forklare det her, kan man faktisk bedst gøre det ud fra Freuds strukturelle personlighedsmodel.
som vil være på den her måde. Her har vi et lille barn. Barnet er ifølge Freud født med drifter. Det skal vi ikke gå ind i. Det er ikke noget, man i dag tænker så pænt om længere. Men drifterne, de fører til, at der bliver dannet et id, hvor i der er forskellige driftønsker, forestilling om, hvad der skal til, for at man kan få tilfredsstillet sine drifter. Idet er sådan lidt dumt, hallucinerende, ikke i kontakt med omverdenen. Der vokser ovenud på idet et jeg ud, en slags polyp, som i starten tjener som idets hjælper. Det er en lakaj eller hjælpeinstans for idet. På et tidspunkt i barnets opvækst sker der det, at forældrene begynder at stille krav og fordømme dele af barnets adfærd. Det vil langsomt blive internaliseret til det, man kan kalde for overjeget. Og nu sker der noget nyt, fordi overjeget kan ikke altid acceptere de ting, som idet og jeget har arbejdet på eller brygget sammen. Så der opstår på den måde en konflikt, og den konflikt mødes i jeget. Nedefra er der presset for følelserne i det, som gerne vil komme til udtryk, og så er der enten omverdens fordømmelser eller overjegets fordømmelser. Og det bliver nu jegets opgave, ikke blot at være lakaj for idet, men at fungere som en diplomat, en mægler mellem de her forskellige instanser. Det bliver en af jegets primære opgaver. Den måde, jeg registrerer på, at der er fare på færde, det er ifølge Freud ved det, han kalder for signalangst. Der kommer altså et lille stik af angst, som fortæller jeget, nu er der fare på færde, nu bør jeg skride ind. Og det jeget gør som det første, er at initiere eller iværksætte forsvarsmekanismerne. Så det er altså, som vi så i definitionen før, jeget, der bruger forsvarsmekanismerne. Her er det lige værd at være opmærksom på, at faktisk er det sådan ifølge Freud, at dele af jeget er ubevidst. Og det er så især den del, der har med forsvarsmekanismerne at gøre. Man har inden for teoretiseringen af forsvarsmekanismer lavet forskellige inddelinger, hierarkiske inddelinger. En typisk inddeling vil være at sondre mellem de modne eller adaptive, veltilpassede forsvarsmekanismer, de neurotiske forsvarsmekanismer og forskellige former for primitive eller umodne forsvarsmekanismer. Nogle taler også om billedforvrængende. Det kommer jeg ikke rigtig ind på i dag. Hvis man anvender et neurotisk forsvar, så sker der det, at man gør ting ubevidste. Det vil sige, det forbliver inde i ens person, i ens psyke, men man er ikke klar over det. Så hvis vi tænker den her situation, at her er jeg, og jeg har følelsen vrede, og det er en forbudt, angstprovokerende følelse for mig, så vil jeg, hvis jeg anvender et neurotisk forsvar, takle det på den måde, at det er svært at se her, men her kan man se, at vreden bliver i mig, men den er nu blevet sløret af min fortrængning. Jeg er ikke klar over, at jeg er vred. Og så har jeg lavet et lille lyn på modellen, og det betyder, at folk, der anvender neurotiske forsvar, kommer alligevel ofte, dels gennem deres forskellige symptomer, men også det, Freud han beskrev som fortalelser og fejlhandlinger osv., til at afsløre, at der faktisk er vrede inde i en. Det er utilsigtet, men man kommer til at komme med en skarp bemærkning, som afslører noget. Hvis man skal sige det her meget enkelt og i grunden lidt latrinært, så vil man sige, at hvis man anvender neurotiske forsvarsmekanismer, så svarer det til at være kronisk forstoppet. Man holder alt skidtet inde i sig, og så slipper man vind en gang imellem, som afslører, hvad der egentlig er inde i en. Helt anderledes ser det ud, hvis man anvender et primitivt forsvarsmekanisme. De primitive forsvar er blandt andet kendetegnet ved, at man her fremmedgør dele af sig selv. Man får det så at sige lagt udenfor. Så hvis vi har den samme situation, at her er et menneske, som har vrede følelser i sig, disse følelser er uacceptable, så vil man ved et primitivt forsvar få det lavet på den her måde, at man siger, der er noget her, som er mig. Det er den del af jeg, som jeg tager ejerskab for og vedkender mig. Og så er der en anden del, som faktisk ikke er mig. Og der kan man se, at det bliver fremmedgjort. I kraft af, at man har fremmedgjort det, og har den oplevelse af, at det er altså ikke mig, der er vred, det er noget i min omgivelse, der er vred, så kan man som regel se, at folk, der bruger primitive forsvarsmekanismer, forbliver bevidste om den her følelse. De kan jo ikke tage ansvar for, hvad andre går rundt og føler og gør. Endelig så er der de
modne forsvarsmekanismer, hvor alt det her, altså de angst- og skyldskabende impulser, ønsker, følelser eller tanker, bliver håndteret ved at blive kanaliseret til en konstruktiv, jeg-udviklende adfærd. Hvis jeg skal blive i det latrinære, så kan man sige, om de primitive forsvarsmekanismer, det svarer til at have kronisk diarré, og man går og lægger sådan sin afføring rundt omkring, således at omgivelserne bliver involveret i det, og primært er til stjene for andre mennesker. Mine modne forsvar vil det snarere svare til, at man får komposteret, eller lavet en kompost eller en møding, og på den måde sparer man penge på kunstgødningsbudgettet og forurener ikke naturen. Det er altså godt for en selv, og det er godt for ens omgivelser, ens miljø. Jeg vil nu prøve at gå lidt mere ind og kigge på nogle konkrete eksempler på de neurotiske forsvarsmekanismer. Og den primære forsvarsmekanisme her er fortrængningen. Fortrængningen, som er karakteriseret ved en ubevidst motiveret forglemmelse, at man pludselig har glemt ting, som man egentlig ved eller burde vide. Hvis man fortrænger meget, så bruger man ifølge Freud en del energi. Du simpelthen har ikke så meget overskud til andre ting og sager. Og man kan fremstå noget naiv. Så hvis man siger sådan lidt forenklet, at en oplevelse dels har et indhold, hvad oplevede jeg? Jeg var i går derhenne. Og hvad var følelsen forbundet med at være derhenne i går? Det var det. Så vil der ske det, når man fortrænger, at oplevelsens indhold fuldstændig forsvinder, mens dele af følelsen sådan, står tilbage som sådan en lidt falmet. Det svarer til, at man kommer hjem fra arbejdet, har været i en konflikt med chefen, sætter sig ned i stolen, og så har man det lidt træls. Man kan ikke huske, hvorfor man har det træls, men en lidt sådan trykkende følelse eller fornemmelse. En anden ting, som er lidt interessant ved fortrængning, det kan være, at man simpelthen lukker ned for nogle sanseorganer, således at man ikke modtager de impulser, man burde få. Det kan altså være ting, som man egentlig ikke bryder sig om at høre, som man ikke lige hører i første omgang. Eksperimentelt har man vist det ved hjælp af et apparat, der hedder takistoskop, hvor man i kort tid kan vise nogle forskellige ord. Der kan man se, at ord, som for visse mennesker er ubehagelige, der er de væsentligt længere tid om at opfange de ord. Jeg var engang, tror jeg, lidt heldig, jeg holdt en forelæsning, hvor der så sad på første række en studerende, som sagde, det her, det tror jeg simpelthen ikke på, Claus. Så sagde jeg, okay, vil du med et lille eksperiment? Og det indvilede han i. Så sagde jeg, fint, hvad tænker du på, når du onanerer? Og så sagde han, hva? Og det illustrerede meget godt det, der skete, eller det, som jeg taler om her med, at man ikke altid modtager sansninger for sin organ. Det var så provokerende for ham, det. Jeg spurgte ham om, han sad i et auditorium med 100 mennesker, at han slet ikke kunne høre, hvad jeg sagde. Og i hvert fald i Jylland er det ganske almindeligt, at hvis man bliver spurgt om noget ubehageligt, så siger man, hva? Men der er en række andre neurotiske forsvarsmekanismer. En af de andre sådan klassiske er den, der hedder forskydning, hvor man gør det, at man håndterer de uacceptable følelser, tanker og ønsker ved at omdirigere eller kanalisere dem til et andet og mindre betydningsfuldt eller mindre truende objekt. Hvis man sådan skulle adskille det eller illustrere det grafisk, så vil man sige, at der, hvis man tager en person, som er vred på chefen, det kan jo være lidt dumt eller ligefrem farligt, og være, at det kan få negative konsekvenser, så vil man, hvis man bruger forskydning, i stedet for rette sin vrede mod et barn eller en ægtefælle eller en hund, hvad man nu har, når man kommer hjem fra arbejde, så lever man det ud, der får det ikke de samme negative konsekvenser. Måske. En tredje neurotisk forsvarsmekanisme er den, der hedder neurotisk projektion, hvor man fejlagtigt tilskriver uerkendte følelser, impulser eller tanker til andre. Altså, hvis jeg er vred på dig, så vil jeg ved hjælp af den neurotiske projektion opleve, at det er omvendt netop, at du er vred på mig. Endnu en neurotisk forsvarsmekanisme er reaktionsdannelsen. Der gør man det, at man håndterer de følelser, man har, som er uacceptable ved at erstatte dem med den diametralt modsatte bevidste følelse. Jeg skulle give et lille eksempel på det.
kan jeg huske en gang, vi sad på en arbejdsplads og havde talt om en tidligere leder, som vi ikke var særlig begejstrede for. Kort tid efter den her snak, var der en af mine kolleger, der går ud på gangen og ganske overraskende møder den her tidligere leder, som ellers er flyttet til et andet land. Og hun bryder straks ud. Gud, hvor er det dejligt at se dig. Og hun er lige siddet og var en af dem, der sådan sagde, det var nok en trælskale ham her. Hvis vi bruger intellektualisering, så taler vi sådan meget ved hjælp af abstrakte termer, lidenskabsløse termer, vi generaliserer. Og formålet med alt det her, det er at så at sige tale følelserne ihjel. Folk, der gør det her, de har ofte en stil, hvor de bruger mange indskud og forbehold på den ene side, på den anden side, og under forudsætning af, som jeg sagde i fodnoten, paragraf 2 osv. Og på den måde kan folk tale om noget, som i grunden er meget sådan følelsesmæssigt intenst, men få det snakket fuldstændig ihjel. Rationalisering, det er noget, vi ofte bruger, og der gør man det, at man retfærdiggør sin adfærd, man forstår den ikke, men man kommer med en snusfornuftig forklaring på, hvorfor man gjorde sådan her. Effektisolering er nært beslægtet med intellektualisering. Hvis vi tager modellen fra tidligere, hvor vi siger, at vi har en oplevelse med et indhold og en følelse, så sker der ved effektisolering det, at selve oplevelsens indhold forbliver. Den kognitive del er tilbage, det der skete, mens følelsen forsvinder. Jeg talte en gang med en kvinde, som havde været udsat for en voldtægt. Hun fortalte meget detaljeret om, hvad der var sket, beskrev hele forløbet, men gjorde det på en måde helt uden følelsesmæssig engagement, som læste hun højt af telefonbogen eller en vævesigt fra sidste år. Så man kan sige, her var følelserne fuldstændig frakoblet det indhold og det hun talte om. Jeg vil ikke sige mere om de neurotiske forsvarsmekanismer, men dykke en lille smule ned i de modne. Den centrale modne forsvarsmekanisme er sublimering. Den minder i grunden om forskydning på den måde, at man får kanaliseret tingene et andet sted hen. Men det, der sker med sublimering, er, at man kanaliserer sine uacceptable følelser, ønsker og drifter fra nogle fortrængte forestillinger til en socialt acceptabel adfærd, således at man gavner sig selv og gavner andre. Det kan være, hvis man er en sådan lidt aggressivt indstillet person, at man så melder sig ind i en bokseklub, og så får man kanaliseret sin vrede ud på en socialt acceptabel og legitim måde, og man vinder hyldst og får medaljer og mange penge og samfundets anerkendelse osv. En anden moden forsvarsmekanisme er humor, som er faktisk på mange måder en god og væsentlig forsvarsmekanisme. Den fremhæver de morsomme eller ironiske aspekter i en konflikt. På den måde får man skabt en distance til det, der er angstprovokerende. Spændingen, det ubehagelige, bliver reduceret, og det gør netop, at vi er i stand til at på en eller anden måde beskæftige os med det, som er vanskeligt. Og humor indeholder på den måde et moment af sandhed eller selvobservation. Det ligger også lidt i det her bon mot, hvor man siger, at den, der kun tager spøg for spøg og alvor kun alvorligt, har faktisk fattet begge dele dårligt. Der er altid et eller andet reelt i det humoristiske. Primitive forsvarsmekanismer, der er der en lang række. Den centrale her er den, der hedder splitting, hvor man gør det, at man holder adskilte følelser, eller modsatrettede følelser, skarpt adskilte, og kun har den ene følelse koblet ind ad gangen. Det vil sige, at man vil enten opleve sig selv som værende helt fantastisk, eller have en modsat tiloplevelse, hvor man oplever, at man for eksempel ikke er noget som helst værd. Når man har koblet den ene ind, så eksisterer den anden ikke for en og omvendt. Og det har selvfølgelig den kedelige egenskab, at man bliver svingende ustabil, fordi man kan ikke rigtig holde fast i, hvem er jeg, hvad er min mål. Nu er det her en fantastisk uddannelse, jeg startede på, og når jeg så møder lidt frustration, så synes jeg, det er det mest elendige sted, jeg kan være, og så vil jeg være tilbøjelig til at droppe ud, fordi jeg ikke samtidig har indkoblet den anden del. Der findes en række andre primitive forsvarsmekanismer. En anden er den, der hedder acting out, hvor man, hvis man får kontakt med noget angstprovokerende, handler voldsomt, giver, altså virkelig handler uden
refleksion over de negative konsekvenser. Ja, med den korte præsentation af de forskellige forsvarsmekanismer i vores psyke, vil jeg slutte af og sige tak for opmærksomheden.